havde ikke regnet med, at det ville gå sygt viralt på en dag, men det gjorde det lidt. Så står hende bag disken og siger, det er sgu da dig fra Instagram. Og jeg er sådan der, you see that shit? You see that shit? Og så er sådan der, ja, yeah, må jeg godt få et billede? Og jeg vader hjem med en kæmpe smil på. Åh oh, nej, bare det ikke andre, der ser mig. Åh oh, nej. Står for boss bitch, E for den eneste, N for nummer 1, som jeg har været på det seneste. Mit navn er Tessa. Jeg har lavet et nummer, der hedder Ben. Okay. Ben er en forkortelse af benhårdt. På Ben, der gør jeg op med alle dem, der sagde, at jeg ikke kunne blive til noget. Jeg havde jo en periode, hvor jeg skar næsten alle mine venner fra. Fordi der netop hverken var tro på dem selv eller på mig. I folkeskolen og sådan noget, der har jeg da blevet mødt med en attitude om, ej Tessa, det her, det lærer du bare aldrig. Det lærer du bare aldrig. Regel nummer 1. Fuck hvad de tænker. Kun en fræk fyr med stor pik får lov at lægge mig i lænker. Smutter når han sover. Tidlig om morgenen ligger en tyver på kommoden og går ned og tager en vogn. Når han vågner op, så forstår han, jeg er ikke nogen engel. Mine vinger sidder foran, for jeg er ben. Pigerne på gulvet, ja de ved at jeg er ben. Drengene ved bordet, ja de ved at jeg er ben. Min lærer kaldte mig dum, men nu ved hun jeg er ben. Gør min ting, så alle ved jeg er benhård. Jeg oplever, at folk, når de møder mig, så tror de jo, at jeg er sådan en sur kælling. Men det er jeg jo ikke. Jeg er skidesød, og eller det synes jeg selv. Den rejse, jeg har været igennem, har jeg været igennem alene. Og det er derfor, at jeg kommer ud på den anden side og er meget stærkere, end jeg var før. Fordi jeg ikke har haft det helt store supportsystem til at samle mig op, når jeg falder. Det har jeg selv skulle sørge for. Og jeg har en bullshit-radar, der er meget større end de flestes. Piger, de er super bange for at blive dømt, fordi det bliver de hele tiden. Gerne for sådan lidt ældre mænd, men I don't really give a fuck. Der er en vis standard for, hvordan en pige skal se ud. Der er en vis standard for, hvordan en pige hun skal opføre sig, og hvordan hun skal snakke. Hvor fanden skal du have? Du er dig, og det skal du bare blive ved med at være. Jeg modtager beskeder fra piger, som sætter pris på, at jeg har givet dem en mulighed for at få lov til at være dem selv. Have det tøj på, de godt kan lide, og prøve for første gang at snakke med ham fyren, de synes, det er lidt sød, og give dem nogle boller. Jeg har lavet nummeret Ben for, at alle dem, der synger med på den, føler, at de ben, og uanset hvad for en udfordring, de nu lige pludselig står i, så er de ben, og det betyder, at de skal nok komme igennem det. Ikke for at gøre mig til den eneste, der kan rykke på folk, fordi det er der rigtig mange mennesker, der kan, men jeg tror, vi alle sammen godt kunne have brug for en Tessa i vores liv. Jeg kunne godt have brugt en Tessa i mit liv, da jeg voksede op. 100%. Alle ved jeg benhår.